Velkommen til. I dag skal vi prøve Floorloot Only Challenge. Det vil sige, at vi må ikke tage våben fra chest, supply drops eller fra dem, vi dræber, men kun de våben, der er på jorden, når vi kommer ind i spillet. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere. Vi nærmer os 50.000 subscribers, hvilket er så sindssygt. Husk at bruge koden til iTunes. Tusind tak til alle, der bruger min kode. Og du kan simpelthen finde dit helt eget koden til merch på koden.dk. Så for dem, der har hoppet og skal tage ned, og jeg kunne nok bruge Floorloot. Og det bliver altså lidt spændende, fordi det lyder jo sådan set ret nemt, men tro mig, jeg er ret sikker på, at det bliver svært meget hurtigt. Fordi alle andre, de kommer altså til at få et lille af våben, hulvåben, det bliver nemt for dem at få. Og en der smithic-våben, og det eneste, der så render rundt med, det er nok bare et grå og grønne våben, fordi det er altså sindssygt svært at finde andet på gulvet. Men når I får andre, må jeg godt samle deres healing mats og skud op, men deres våben, det kan altså ikke samle op, selvom det er længere på gulvet, men det skal altså ligge på gulvet fra start af. Og nu er altså, jeg er spændt på, hvad vi finder. Når vi dernede starter med en DMR. Den er godt nok blå med den. Ikke lige det fedeste at starte med. Pistol. Nogle clusters der. Altså, ingen shotgun. Det er lidt bekymrende. Man kan se tre, der flyver her. Altså, mange der ting, så lander der. Der er minis der. Han har en. Nice. Det var første kill. Og så lige få på med de her minis her. Super. Og så bare lige finde en shotgun. Den der kan vi ikke tage. Det er så ærgerligt, men lad os lige se, hvad vi kunne have fået. Vi har fået en rigtig god SMG, der er et lille våben, men ja, den får vi så ikke. Skuddet kan vi da tage. Men altså så mange ting, som jeg ikke kommer til at kunne få. Der er en shotgun. Det var lækker nok. Jeg skulle tage løb hen og åbne den. Men ja, så kommer man lige til at tage en pilling til, hvis vi har. En der skyder. I dernede. Det var endnu et kæld. Altså pistolen, den er faktisk okay. Hvad er det, våben kan vi ikke tage? Den der, den er helt klart fra den der. Og den er bare så god, men vi kan ikke tage den. Jeg tror lige, vi tager de der svampe der. Vi får gå for dem. Vi kan også tage de her kokosnødder, så lige få dem ned. Så har vi der lidt mere shield. Ej, der er en god chest der, men ja, kan vi ikke tage, men vi kunne have fået en hammerpump i lilla. Men vi kan tage de der sløbbevels der. Og så tror jeg også lige, vi tager den der er med. Så vi bare har en lille smule mobility. Og det er så underligt bare at løbe forbi alle de her chest der. Uden at åbne de fleste. Der er et til grå våben. Der er heller ikke noget hen, vi kan bruge. Og jeg tror bare, vi tager videre, fordi altså bossen, det er jo lige meget. Og vi har altså, jeg kan ikke give vores shotgun i grøn. Og så har vi den her pistol her i grå. Og så er der en DMR. Kommer vi nok til at skifte ud senere med den. Det er altså det loot, vi kan bruge. Og match, det skal vi også huske at få farmet. Ellers så dør jeg meget hurtigt. Så lige den her sten her. Nice. Så har vi hjulet frem. Altså, lad os lige se, om vi kan få noget bedre loot et eller andet sted. Eller finde noget på gulvet. Er det nok nærmere? Der er et medkit. Der er ikke så meget andet. Hvor er den der? Og så. Lad os fejle. 96. 66, tror jeg. Så hvor vil du hen? Det er en, der hopper meget rundt. Står dernede. 19. Cracket. Du er meget stille. Og så. Det var pistolen igen. Det er lækkert nok, men vi kan ikke tage din våben. Kun dit healing, så jeg tror bare, vi tager Flowberry. Og medkittet tror jeg også, jeg tager med i stedet for. Det er mere fint, for vi altså ikke brugt. Og hvis vi får nogle på et senere tidspunkt, der jeg dropper medaljer, så kan vi altså også samle dem op. Så det kunne være ret lækkert. Så er det ellers bare sted igen. Vi kunne have top til radiotårnet helt derovre. Det ser ud til, at der er fight i gang deroppe. Og så går vi ud her. Altså fodtrinden. Jeg går væk mere. Jeg skal tage lige fight her først. Hvor kom du fra? Det er så kaotisk. Jeg tror lige, vi skal en lille tur væk. Så vi lige får healer, så tager vi altså tilbage igen, fordi det der var kæmpe kaos. Hvis vi bare går ud her, så lige får poppet medkættet. Så er de der bosser der forhåbentlig heller ikke i vejen, fordi det var altså bare efter mig. Det må være det her guldskin her, der tiltrækker dem. Så når den her flugbær, den er helt færdig, så skal jeg altså bare op igen. Lad den sådan der. Ja, se det godt. Det blev perfekt der. Ja, vi fik den. Super. Så lige få jer ud. Nice. Så dig. Jeg skal lade. Skal du også? Sådan der. Det var perfekt gjort, det der. Så kan vi lige tage en ny flowbær med. Men jeg forhåbentlig behøver vi ikke at kigge på. Selvom der er en lille SMG. Den går da også meget dejligt. Og kortet, der har vi hernede. Så har vi det. Det kan kunne se, det i næste zone. Det bliver altså meget rart i den her challenge her. Så vi bare har en lille der, hvor vi skal hen. Så har vi pistolen med igen. Der er en lama dernede, men jeg kan ikke rigtig tage den. Svær. Og hvis vi prøver at kigge på kortet en gang, så kan vi så se, at jeg kunne indgribe medaljen. Den ligger bare herude. Og det kunne da være ret fedt at hente den. Så vi kan prøve at tage den der vej der. Vi har to med, jeg synes, det går helt galt. Så lad os bare fejle dem, vi nu ser på vejen. Fordi de der dashes der, de er også meget rare at have. Men det kræver det, at vi kan komme hele vejen derover. Det bliver ikke sikkert. Så bare kæmpe bøde faktisk i gang der. Både en der, så er der en derovre. Kun 400 meter nu. Og vi skal godt nok lige ud i stormligt sprint med den. Så det er helt fint. Vi gør kun et skade per sekund. Den skulle ligge heromkring. Det gør den også. Den ligger lige herover. Og den der kan vi heller ikke tage. Den der er legendary, men den er ikke fra det sted af. Så er det bare afsted igen. Ind mod zonen. Så det første, vi skal, når vi kommer ind, det er helt klart at poppe et medkit. Hvis vi får lov til det, det er heller ikke sikkert. Det kan være, der er nogen, der kommer og pusher os, når vi skal til at poppe det. Jeg tror, der er den der. Så prøv lige at få poppet det nu. Ej, det var det, jeg snakkede om. Så meget godt. Du bygger meget højt op, så I bare slutter ned. Kom så.
Er du sikker tilbage? Så tager du bilen der. Altså, jeg tror, du vil fight med den. Det gør du så åbenbart ikke. Så prøver vi da bare lige at poppe et smidtkætter. I det andet, det fik vi ikke så meget ud af. Og sådan der, så er vi fuld liv igen. Vi er også nede på, der kun er 12 andre tilbage. Vi har altså 4 kills. Så det går udmærket, selvom de andre nu er ret sikre på, at alle de her lilla guldvåben. Og helt klart også mythicvåben. Kan måske prøve at tage til Loot Island, hvis jeg popper den her flugberry her. Sådan der. Og så løber, hopper, booster, bruger air. Så hopper vi sindssygt langt. Altså ret fedt. Hvis det er bare lige tage den der rift der, sådan, så vi kan komme op til øen engang. Jeg håber, der er noget. Det er spændende floor loot. Der er flere, der vi kan fejle. 26. Så her. 20. Den så meget godt. Er det et til skud? Ej, du skal ikke løbe væk. Kom nu. Det er mit nu. Vi lavede en gang. Og nu er du færdig, Spider-Man. Desværre. For dig i hvert fald. Så kan vi da også lige få poppet det der big shield der. Og er der så noget spændende floor loot hernede? Det vil så være ret fedt. Ser ikke sådan ud. Nope. Det var der ikke. Og her er der heller ikke noget. Så der er ingenting vi kan tage. Jo, der er en SMG der. Så lad os prøve at tage den. Og der er faktisk også en grøn af her. Men den her Thunderburst SMG. Den er rigtig god. Faktisk også kun 5 andre tilbage nu. Måske prøve bare at tage længere ind. Så udsætter en derovre. Det er der også. Du skal bare lige have poppet noget flowberry. Oh, yeah. Så booster vi. Så tager vi den her air her. Så er altså bare flyvende. En, der kommer der. Det passer perfekt der. Jeg skal lade. Det er løgn. Det var så godt, at vi havde en SMG, fordi at vi havde haft en pistol der, så havde vi så meget været døde. Prøv lige at se alt det der loot der. Altså bare en Mythic Shotgun. Så har vi den der guld Assault Rifle. Vi kan bare ikke tage noget af det. Vi har bare vores grønne og grå våben. Det er en lille smule ærgerligt. Vi skal altså lige prøve at se, om vi kan finde et medkit, fordi ellers er det ikke sikkert, vi kan have. Jeg vinder spillet. Prøv hende der. Og 58. Kom igen. Nice. Du har medkit. Det var perfekt det der. Der er sgu to andre tilbage nu. Jeg tror lige bare, vi beholder det sidste medkit her. Det er to andre medkits, fordi så har vi dem som healing. Der er faktisk også et medkit der. Nice. Der var to medkits, så har vi tre alle nu. Og hvor er de sidste så henne? Zoom bliver i hvert fald mindre og mindre, så det bliver nemmere at finde dem. Men jeg kan høre skud. Altså herovre på den modsatte side. Helt. Den på ziplinen. Ja, lige der. Og se derover. Lad os lige starte med. Ja, dig. Kom her. En. To. Der skulle to skud til. Så er altså kun en person tilbage nu. Det var egentlig så her om bagved. Så det er altså kun mig, der har en medalje. Det er ret fedt. Du kan se det op på øen her, fordi han er ved at tage det der flag der. Så vi skal bare ind i riften der. I får lat den der. Super. Så er der afsted. Så skal vi ellers bare på. Jeg fejl heroppe. Hvad? Jeg tror, du var heroppe. Ser ikke sådan ud. Eller så gemmer du dig. Det kan selvfølgelig også være. Kan jeg overhovedet ikke se, hvor du er henne. Er du helt derovre? Yep. Du har set mig nu. Jeg tror ikke, det derovre det er inde i zonen. Nope, er det heller ikke. Lad os bare lige finde en launch pad, så jeg kan nå det. Så tager bare air ned. Jeg tror, det er lidt nemmere at gøre. Og dash. Så kan vi hoppe. Nice. Lad os bare komme ind i hjulet her. Hvor er du så henne nu? Lad os bare gå ud her. Jeg tror, jeg ser lidt, hun sidder og gemmer sig et sted. Vi er helt over. Altså lige blevet bygget. Vi har næste zone, fordi det kan vi jo se, hvor jeg er henne. Der er altså bare en, der har sniper, så jeg skal altså ikke kigge for længe. Jeg kommer altså ikke til at kigge. Vi er så dernede nu. Og så. Jeg rammer ikke. Så er der altså sniper frem med det samme. Vi får fat rampen. Jeg skal passe så meget på. Jeg kan så hurtigt dø. 22. Om for 63. Har vi lige alle skuddene. 23 hvid. Du er virkelig færdig nu. Og så. Du cracked. Yeet. 14 hvid. Det så sindssygt ud, det der. Du hopper bare frem, og så tager vi dig med shotgunnen. Så hvis du kunne lide videoen, så husk at give en kæmpe stor like, ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.